Hej, mit navn er Hanne Nedebo, og jeg er manuskriptforfatter. Og lige pt. Har jeg gang i en julekalender, der hedder Skak, som skal filmes over i Middelfart i samarbejde med Lokal TV Middelfart og Middelfart Amatørteater. Og jeg glæder mig sindssygt meget. Derudover har jeg også på råplan skrevet en adventsjulekalender, som I kan se her. Et kugleeventyr hedder den. Og den er humoristisk adventsjulekalender skrevet af mig, som er Hanne Nedebo. Det er en meget lummer og meget ikke for sarte sjæle. Den er i stil med Leif og Bremen måske og sådan nogle ting. Så den er meget munter og sjov, og den har nogle effekter, som jeg synes er meget humoristiske. Den spænder sig over, som sagt, over 4 afsnit, og jeg laver grin med mange kendte mennesker, blandt andet lidt det norske kongehus og det danske, og så er jeg lidt omkring Peter og Amalie fra Paradise og det svenske kongehus og det engelske kongehus. Så jeg er lidt all around. Ydermere har jeg på råplan skrevet en påskekalender i korsets tegn. Og den er også humoristisk påskekalender, skrevet af også mig. Det er en fortælling i korte afsnit per dag, hvad der nu sker i påsken omkring Jesus sidste dage. Og det er også en meget, meget... den er ikke for sart sjæle. Der er ikke vold i eller noget, men den er sådan lidt lummer. Fordi at jeg har fået nys om og vished om, at hvis ikke der er en kant på det, man laver og skriver i dag, så er den usalgsbar. Så det er to gode ting, jeg har kreeret her foruden min juleklemmer Skak. Og jeg håber, at med disse to ting her, de er selvfølgelig endnu som sagt på råplan. Jeg skal skrive dem ind på computeren. Men hvis der er nogen producenter, der har lyst til at se nærmere på de her to ting, så vil det være en rigtig god ting for mig. Og jeg er på førtidspension, så jeg har absolut ingen penge at producere for. Men hvis det er muligt at sælge rettigheden til vedkommende, der er interesseret, kunne det være rigtig godt og dejligt. Jeg skal som sagt ikke være millionær på disse to ting, men hvis de kunne blive afsat på en god, konstruktiv måde, kunne det være super for mig.